Men jeg vil bare fortælle, at jeg var til Køge Festuge og optræde i lørdags sammen med Mark og Varberg. Og så hvad det hedder, vi skal optræde 1:00, og så sidder vi sådan, der klokken er blevet 1, og vi undrer os lidt over, hvorfor der er ikke nogen, der siger, at vi skal optræde. Og så kommer der en over sådan, nå, er I klar? Og sådan noget. Ja, der er vi. Så går vi over til en scene, og der er ikke nogen mennesker foran den der scene, og så kommer der en anden over sådan, det er ikke her. Vi skal køre i sådan en golfvogn, og så bliver vi sat ind i sådan en golfvogn, og så kører vi derop. Og laver showet. Det var faktisk meget sjovt sted op. Så da vi kører forbi, så har naboerne hængt sådan nogle banner op, hvor der stod Køge Lorte Festuge. Okay. Og så havde de stillet højtalere op, sådan så når der var koncerter, så kunne de så spille endnu højere end koncerten for at genere folk, der har det rart. Og så laver vi vores lille optræden der, og det var faktisk meget sjovt, men det var sådan børn op foran, og der var en, der breakdansede under Varbergs sæt. Okay. Og der sad sådan en gut på, sådan en rollator, der også lidt ligner en scooter. Ja, den der kombi. Ja, der sad sådan en på den, og så han var kørt helt op foran scenen som den eneste på den der, og så sad han på den, og han blev der et stykke tid, men så har jeg nogle jokes om Henrik Sass, og jeg nåede bare at sige Henrik Sass, så satte han den der i gear, og så racede han bare den anden vej. Nå, men så efter vi har optrådt, så bliver vi så kørt tilbage i den lille golfvogn der, og så kører vi forbi 3 gutter, der står og drikker deres fadøl, og så får de øje på os, og så en af dem råber, nå, der kommer bøsserne. Og så hans 2 venner griner sådan rigtigt ud, sådan, hold kæft, du er så vild, Kenneth. Det er kun dig, der kan sige sådan nogle fede ting der, mand. Du er kraftedeme så syg, ikke? Altså. Og så peger en af de andre på os, og så peger han på os, og siger han, skidt og mere skidt, og så samme grin igen, sådan, hold kæft, vi er så sindssygt gutter. Det er kun også i Køge, der tør at sige sådan nogle ting. Og det bliver jo en historie, der bliver fortalt igen og igen, ikke? Så stod Kenneth deroppe, og så ved hvad han så siger. Ja. Det sagde han bare ikke, men jeg tænkte også bare, det er ikke nemt at få noget op at køre i. Nej. Jeg er i øvrigt selv for Køge, så det er ikke Køge-bashing. Jeg er jo født og opvokset. Og det var på grund af show, at han sagde... At vi var bøsser? Ja, I var bøsser. Ja, det var derpå, han lavede vurderingen. Ja, okay. Jeg tror, det var golfbilen. Ja, det kan da også godt være. Eller fordi det ikke var os, der kørte den. Ja, det er han synes, det var gay at blive kørt rundt. Ja. Det er meget sjovt, det der med, når man de der fordomme, man kan have om nogle steder, og man sådan siger til hinanden, nej, sådan er det slet ikke. Og så når man så kommer derhen, så er sådan, det er præcis sådan, det er. Ja. Jeg så lidt om den der Køgefestuge i, hvad hedder det? Kosmopol. Hvad er det? Det der engang hed Løje. Nå, ja. Hvor der var sådan lidt, hvor der var nogle unge, der blev interviewet, og det der var med den her Køge Festuge Festival, det var også bare sådan, altså der kunne man godt drikke shots med sine forældre, og det var sådan, altså det var ret hyggeligt på den der måde. Det kan godt være, der var lidt slåskamp og sådan nogle ting, men det var jo, alle kunne ligesom være med. Det er en del af det. Det er en del, jamen de der børn, der sad op foran, der var både nogle børn, der var så små, at de bare ikke forstod det, men der var også nogle på sådan en 8-9 år, hvor jeg synes, det var måske sådan lidt mærkeligt, og skal, hvad det hedder, nu ved jeg ikke, om man har set mit stand-up til dem, der lytter det her, men det passer måske ikke lige til en 9-årig. Nej. Men så sagde jeg til faren der, om han ville tage ansvaret. Det var også bare sådan, de kan sgu lige så godt lære det. Ja, præcis. Du ændrede heller ikke materiale til... Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Nej, det synes jeg heller ikke, man skal. Det er fordi sidste afsnit, der snakkede vi om dårlige privatjobs, eller man kommer til at gøre det dårligt, når man er der. Fordi man holder fast i det materiale, man har, så passer det ikke lige til den setting, man står i. Men der synes jeg jo, på en måde festival, det må lidt forventes, at man giver den gas. Ja. Det er jo ikke en konfirmation. Nej. Victor. Nej. Og ja, det er rigtigt. Og der er du undskyldt lige lige der. Når man ser på det på den måde. Ja. Du har en finger i vejret, er det fordi, du vil kommentere yderligere, eller hvad? Nej, det var... det var bare... Okay.
måde at snakke på. Nå, vi har i hvert fald Sofie skriver herinde, og det er rigtig hyggeligt. Ja. Og Sofie laver Victor elsker at blive rettet på. Nej. Sofie skal lave show til Opfestival, som kommer lidt, som hedder Alle veje fører til mor. Ja, det er rigtigt. Og du laver det faktisk også på Rødovre Viften. På Viften, ja, og i Kolding på Toppers. Og op til. Det er blevet optaget? Ja, det blev optaget første gang, jeg lavede det her i foråret. Og hvor lavede du optagelsen hen? Det var på Posthus-teatret. Ja, det er sådan, det var. Så, godt sted at optage? Ja, rigtig godt rum. Meget hyggelig kukkasse-teater, biograf-agtig setting. Ja. Den er ikke på op mere, vel, den scene? Nå, det er den stadig? Okay. Jeg tror, de har nogle klokken 18 shows. Jeg ved i hvert fald, Mikkel Schødt skal lave show dernede. Jeg skulle faktisk også have lavet mit show igen dernede, men så blev jeg tilbudt at komme over på La Fontaine i stedet for. Det er også hyggeligt. Ja. Okay. Så sagde jeg legendarisk jazzscene. Yes. Og jeg er jo lidt jazzet, så det går jo hånd i hånd med mig, synes jeg. Ja. Så jeg skal stå og snakke lidt om at være mor jo, for det er jo det, jeg er. Ja. Det er rigtigt. Ja. Alenemor? Alenemor. Singlemor, ja. Til en 11-årig dreng. Ja. Fantastisk fyr. Super fyr. Ja. Victor har jo spillet basket. Altså hendes søn, eller? Ja, vi havde en aftale, en spilaftale. Jeg vil sige, at Victor pressede meget på, for at vi kunne komme ud og spille basket. Du spiller med Sofies søn? Ja. Okay. Basket. Vi spiller basket. I spiller basket? Ja. Det er meget nemt at vælge en modstander, der ikke er så høj. Ja, men jeg tædede ham også fuldstændig af vores første kamp. Det 10-0 allerførste kamp. og det blev ikke engang tæt, den første kamp. Jeg synes, du pynter lidt på det nu. Men det er ikke sådan en form for pasningsordning, I har kørt? Altså, Victor mødes bare med din søn på 11? Vi er bare blevet venner. Victor har et behov for, at han gerne vil blive venner med Otto. Jeg tror faktisk måske også, det... Jeg ved, det var jo ikke gensidigt, fordi Otto vidste jo ikke, hvem du var, men han synes, du var flink. Ja. Det er meget tillidsfuldt at sådan 11-årig i det, og tænke, jeg spiller lige basket med sådan en fremmed mand. Altså, Sofie var også med for fair nok. For at overvåge. Jeg forstod det sådan, du bare sendte ham afsted med Victor. Nej. Nå, okay. Jeg havde bare banket på, og så er Otto hjemme. Må han spille basket? Må han komme ud og lege? Men det, jeg synes, der faktisk var ekstra sjovt ved det, det var fordi, at jeg har lige lavet sådan en ny bid, der handler om, at min søn, han siger meget, kigger du nu, mor? Kigger du? Ja. Kig nu, og sådan noget. Og så er jeg jo derovre på basketbanen og sidder og kigger, og så er det faktisk ikke Otto, der siger det så meget, det med Victor. Vi kigger du, og han siger også mor, faktisk. En syg fetish, Victor, han har. Jamen, det er fordi, altså, det er jo, jeg har jo spillet meget basket, ikke? Men det er sjældent, man får lov til sådan at vise, hvad man har lært foran folk, ikke? Så det er jo lidt en... Så Victor, jeg kigger. Hvornår, jeg ved heller ikke, hvornår man går fra altså, at man vil gerne vise noget til sine forældre, til at nu bliver det også lidt underligt, at man vil det. Ja. Er det sådan efter, man bliver konfirmeret, eller hvor ligger det? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså... Jeg kan huske, da jeg blev ikke konfirmeret, jeg blev non-firmeret, men altså i den der fase der, var jeg måske ikke, der kan jeg huske, min mor meget sådan, var sådan, hvis vi havde været ude, hvis der havde været børnepenge, og jeg havde fået nyt tøj, så skulle jeg ligesom, så skulle jeg gå catwalk for min far, så skulle han kigge. Okay. Og så havde jeg, der var måske der, hvor jeg mærkede, nu har jeg ikke så meget behov for... Men hvorfor kun din far? Fordi min mor havde jo været med ude og shoppe. Nå, så hun havde... Så vi lavede bare et lille show, okay. og, så han, og så sad han og kiggede ikke så meget sådan, nej, hvor er det flot. Så nu tror jeg, at jeg er for gammel til, at mine forældre behøver at kigge så meget. Ja. Men hænger det ikke fast sådan, hele tiden lidt på en måde, altså bare med større ting? Med ens forældre, synes du? Ja, altså sådan for eksempel din karriere. Men jeg vil helst ikke have, at mine forældre kigger. Jeg skulle også lige til at sige, Victor, du vil jo for alt i verden ikke have, at dine forældre lytter med til det her. Ja, det er faktisk rigtigt. men det er helt andre årsager. Ja. Jeg vil gerne fortælle. Skal vi snakke om dem, eller... Jamen, det kan vi sagtens. Jeg var hjemme hos dem i går. Er det rigtigt? Ja. Har du fortalt om det her? Nej, for satan, men de var skidesure, fordi jeg havde sagt, at min far var blevet fyret i Fuglendorfs podcast. Og han sagde, at jeg kunne have snakket om så mange spændende ting. Han laver som cirkulær økonomi, og han har skrevet en bog om, hvad fanden det hedder, serviceorienteret arkitektur og sådan noget. Hvorfor gør jeg ikke noget i det? Ja.
Og så sagde jeg, det fordi jeg tænkte, at det lyder kedeligt, men er det sådan, sure. Men når du siger, de var sure, er det sådan lidt for sjov sur, eller er det, du får en regulær skideball? De var skuffede, sådan, altså, det er også fordi, jeg siger sådan, jeg forstår ikke rigtig, hvad det er, min far han laver. Jeg siger, altså, han spurgte, hvad laver din far? Jeg sagde, jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Jeg ved, at han sidder på computeren hele dagen. Det er jo sådan noget, børn i børnehaven spørger, hvad laver din far? Sidder på computer? Han går til computer. Ja, jamen, det er noget med noget computer, siger jeg. Og det var de sgu lidt skuffet over. Og så kom vi faktisk ind på, min mor kom faktisk ind på den der bid, vi snakkede om sidst med sutpik-biden af min mor. Hun savner den, at jeg ikke laver den mere. Er det rigtigt? Ja, det sagde hun. Er det den der, man sutter... Man sutter en tissemand, ikke? Og så er man stemplet som homoseksuel. Og hun ved ikke, at vi har talt om det i den her. Nej, så det er helt tilfældigt, hun bare siger, skal du ikke hive den op igen? Ja, og så siger hun så henvender hun så til min far og siger, er det ikke rigtigt? Burde han ikke lave den? Og så siger min far sådan, den sagde faktisk ikke mig så meget. Det var noget lort. Og jeg sad lige og tænkte, det kunne sgu da egentlig godt være, jeg skulle tage den op, men... Du skal da lave en optagelse også, Victor. Du skal da lave en special, hvor du bare samler hele... Alt, jeg har sagt? Ja. Altså, hvis mine forældre du kunne godt dele din special op i part 1 og part 2. Ja. Og så part 1, sutpik, part 2, andet. Ja, det er faktisk rigtigt. Det kunne showet kunne hedde Sutpik med mere. Ja. Og mine andre bidder. Ja. Og alt muligt. Og den anden halvdel. Ja, og den anden halvdel. Ja. Nå, okay, men tror du, at det her ægte er gået under radaren på dem, fordi jeg ved, at de følger lidt med i, hvad du laver, eller fordi du har jo delt det nu, altså, eller tror du, at de for din skyld lader som om? Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ind, delte det, og så skjulte historien for min mor. Det er udspekuleret. Det er rigtig udspekuleret. Men kan hun ikke godt alligevel gå ind og faktisk se den? Altså, hvis hun bare tilfældigvis er inde på din profil, eller bliver den så... Den er bare væk. Så er den findes ikke for hende. Stories. Hvad med dine andre familiemedlemmer så? Hvad hvis de ser noget, og siger de så ikke videre? Din bror for eksempel? Det er faktisk... jeg ved slet ikke, at du har søskende, Victor. Jamen, det er jo det, hvor mange? Jeg har en lillebror. Lillebror? Hvor gammel er det, han er? Han er 24. 24? Hvor gammel er det, han er? Jeg har lige fået at vide, du har en. Okay. Ja, men, hvad siger han til stand-up? Jamen, han støtter mig meget. Han var med på, hvad fanden hedder det? Smukfest. Ja. Som min crew. Selvom han havde billet, så fik han den. Så han synes, det er mega spændende. Og han render selvfølgelig ikke med sladder til mor og far? Nej, det... I har en aftale? Det gør han ikke. Nej. Det gør han ikke. Han er meget... Han bakker meget op, ikke? Omkring mine hemmeligheder. Ja. Det gør din mor og far jo egentlig også. Ja, omkring mine hemmeligheder? Det ved de jo så ikke, men de bakker der op omkring det stand-up, ikke? Det gør de meget. Altså, de vil jo bare gerne hjælpe med det, ikke? Altså, så de vil gerne gøre det bedre. De vil gerne improve. Lav nu den med sutpik. Lav nu den med sutpik igen. Den var så skæg. Den var så god. Og alt muligt. Men hvad med dine forældre? De støtter de dig? Ja, de er også. De kan godt lide stand-up, og de ser det meget og sådan noget. Men der kommer også sådan noget med, kan du ikke stoppe med det der og lave mere af det der og sådan noget. Ja. Så jeg siger bare ja. Jo. Siger du ja, og så fortsætter du? Ja, jeg synes også, altså på et eller andet tidspunkt, så må man også stoppe med at tage de der kampe med sin mor og far. Altså det synes jeg også har en aldersgrænse. Så må man bare sige ja, og så gør man bare sådan, som man selv synes. Præcis. Altså min mor og hendes mand var inde at se mit show. Ja. Og altså, jeg har jo ikke nogen bidder, der som sådan handler om min mor, men jeg har jo bare mange bidder, der handler om ting, der er under bæltestedet og sådan noget. Så det var da lidt spændende. Ja. Men på den anden side, så de synes, det var ret sjovt. Og jeg har altså det indtryk af, at min mor, hun kan godt lide at gå rundt og prale lidt af mig og sådan noget. Okay. Men selvom hun ikke rigtig forstår, hvad det er, jeg laver. Ja. Altså hun ved godt, hvad stand-up er og sådan noget, men nogle gange så glemmer hun også lidt det stand-up, og så siger hun, at jeg er skuespiller. Eller, ja. Hvor gammel er din mor? Hun er fra 49, så nogle af shit, mand. Det er sindssygt. Det er min bedsteforældre fra, tror jeg. Men altså, jeg er jo også sådan en efterfølger, men hvad fanden? Sofie altså, er jo også ældre end dig, Nå, det er rigtigt. Det er faktisk...
Ja. Men det var bare fordi, jeg skulle til at sige, at stand-up er jo stadig en ret ny genre, så for folk i den generation, der må det sgu også lidt være noget mærkeligt noget. Ja, men altså lige min mor har egentlig altid været ret godt med på sådan noget der. Hun ved godt, hvad stand-up er. Sådan ting. Hun er bare blevet lidt gammel. Ja. Så kan hun ikke huske forskellen på det ene eller andet. Så også, hun er god, hun hæpper også meget, og meget sådan skal kommentere på videoer og sådan nogle ting. Det synes jeg er virkelig... Der er mange gange, hvor jeg har lyst til at gå ind og slette hendes kommentar, men så har jeg det også sådan lidt... Det er en kamp, jeg ikke skal bokse med. Jeg er nødt til at bare tage det som det kærlighed, det nogle gange ja. Men det er meget sødt. Hun skrev forleden på... Jeg havde jo lavet sådan nogle videoer i forbindelse med Smukfest, hvor at på et tidspunkt, hvor jeg krammer Simon Væver. Ja. Og hun skrev, er det Tommy Sebak, du krammer? Og jeg ved ikke, om hun prøvede at være sjov, fordi hun ved jo godt, at han er død. Men det var stadig meget sjovt. Jeg kunne godt være i tvivl, om hun havde glemt det. Har din søn nogensinde... Fordi du har nogle gange din søn med hernede, men så har han lige noget i ørerne, når du går på. Ja. Er det noget, siger du til ham, at han skal lige have noget i ørerne, eller gider han bare ikke at høre? I starten var jeg meget sådan, så nu skal du høre mig lyd på. Hvorfor? Jamen, det er fordi, nogle gange så snakker jeg jo om sex og orgasme og alt sådan ting. Altså, Victor, hvis nu du havde et barn, vil du så tage dem med på arbejde, og så nu skal du lige høre den her om... Altså nu tror jeg slet ikke, jeg kan sætte mig ind i, hvordan det er at have et barn. Vel? Nej. Det er jo en helt anden verden, tror jeg. Altså, så... Det er først lige gået for dig, der findes folk for 49, så det der med, at man selv kan sætte mennesker i verden, det er, den skal lige synke. Jeg tror først, man forstår det, når man lærer selv er blevet forældre. At verden ikke handler om en selv. Ja, præcis. Ja. Og det tror jeg er sindssygt svært ved at sætte mig ind i. Det har jeg bemærket. Men på den anden side også fedt, at du så lige fik en fornemmelse af det, da det var, du mødte ham, ikke? Hvor nemt det er. Jeg Jeg synes faktisk, det var sindssygt nemt. Ja, hvis man starter ved 11. Ja. Og kun er sammen et par timer. Jeg synes, det er bare at spille lidt basket, og så... så send dem hjem til deres mor igen. Tak for i dag, du. Det var godt. Tak for kampen. Jeg gav min is, og alt muligt. God far. Ja, jeg tror godt, jeg kunne blive en god Men Otto har set nogle af mine bidder, og jeg har også faktisk vist ham nogle af dem, som jeg har sådan liggende på nettet, også fordi, at nogle af hans klassekammeraters forældre er også begyndt at støde på nogle af videoerne, og så kommer de jo og kommenterer. Altså, synes jeg, han skal lige være forberedt på, hvad der er derude af ting og sager. Nå, så ser de det, og så... så er det så sådan, at de driller ham, eller... Nej, overhovedet ikke. Jeg får sådan nogle beskeder, hvor sådan, jeg skulle hilse fra H.C.'s mor og sige, hun har set de videoer. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Altså. Der er mange biderne, der handler om Otto. Hvordan har han det med det? Det har han det fint. Men det er det, han godkender. Altså, okay, han godkender? Hvis jeg lægger noget op, der handler om ham, så vil jeg gerne have, at han ser det først. Jeg ved ikke, han skal ikke blive flov eller noget. Men hvordan har det... Altså, men du turnerer rundt med det, før han har... Ja. Før du har fået lov? Ja, det tænker jeg, det tager jeg en chance, vil jeg sige. Det finder han nok ikke ud af, hvad jeg står og siger. Det er hende, der er moren. Ikke? Ja, der er nødt til at være en form for magtfordeling. Hvad hvis han finder ud af det og bliver sindssyg? Men han kender han kender jo alle de bidder, der handler om ham. Der er ikke en bid, jeg laver, han ikke kender. Han kender gratis tøjtur. Okay. Ja. Godt, jamen så er der... Men hvad hvis du en dag lavede en bid, skidegod bid, og han sagde, den vil virkelig ikke have det lave? Altså, og jeg ikke måtte lave den? Eller, jamen, så måtte jeg jo lade være med at lave den, hvis det var. Men jeg tror, at det vigtigste er, hvis han synes, det er sjovt, så er den ligesom godkendt. Hvis han nu ikke synes, det er sjovt, så kan jeg heller ikke rigtig bruge det, synes jeg. Egentlig. Nej, okay. Han skal jo ikke synes, det er ydmygende. Nej. Jeg er jo ikke, altså, for det meste skal det jo også handle om, det er mig, der er dum. Altså en lidt fjollet mor. Typisk mor og sådan noget. Ikke? Ja. Har I sådan ellers spurgt om lov til at lave bits af folk? Nej. Der er jo nogen, der er meget ømme omkring. Det er ikke sjovt, men jeg lige tænker over, så har jeg jo spurgt mere Otto om lov, end jeg har spurgt min eks om lov. Ja, men jeg synes, det er fordi, jeg har det også lidt sådan, at jeg kan godt forstå lige med ens barn, at der skal man lige træde varsom, men ellers så er det sgu også lidt, det er jo også ens egen historie, man fortæller. Så hvorfor skal man spørge andre om lov til... Jeg kan godt forstå, hvis jeg gik op og fortalte nogle andres version af en historie. Ja. Men hvis det er noget, man selv har oplevet og mærket, så er man vel i sin gode ret til at gå op og lave sjov med det. Ja, men altså, sige, du snakker jo vel også om dit forhold og din kæreste og sådan noget. Men det er jo ikke noget, du som sådan spørger om lov. Nej. Der er ingen clearing. Der er ingen clearing, nej. Efterfølgende kan der jo godt være en tid, hvor man lige
måske skal lige bede om noget tilgivelse, eller lige være sådan lidt, det går skide godt med den her bid, skat, hvor du har fuldlort i ansigtet. Ja, men Caroline er egentlig rimelig afslappet med sådan noget der, men jeg vil også, det tror jeg heller ikke, at jeg vil, der vil jeg have svært ved at give mig, fordi at hvis jeg tænker, det, hvis man fortæller det, man selv oplever, ja. Og det har man jo ret til at fortælle. Ja, jeg synes også bare, der er en forskel på voksne mennesker og så børn. Altså, det er lidt ligesom det helt der sikkert, med, det er også det, jeg mente, at jeg forstår godt lige med ens egne unger, der må man lige tænke sig lidt mere om. Lidt ligesom det der med, om man deler billeder af sine børn og sådan nogle ting. Ja. Altså, der er jo på et tidspunkt, hvor han ligesom også kan blive konfronteret med det. Lægger du billeder ud af Otto? Nej, ikke rigtigt. Det er meget sjældent. Ja. Og så er det også igen noget, han ligesom er med indover på en eller anden måde. Men altså, jeg føler, man har ret til det, ikke? Men altså, på samme måde kan de også bare bede en om at lade være at sige, at jeg bliver ked af det over det, ikke? Og så, ja. Og så kan vi så sige... Og så kan vi sige, at vi er pisselig glade. Ja. Vi, eller, lortet rykker. Ja, det virker skide godt. Og så bliver det jo til en ekstra bid. Ja, så kommer hun kraftet med os og siger, det er jo det. Ja, så jeg har kæft en idiot. Nå, men, altså, jeg er stoppet med at lave en bid på grund af, at vedkommende kom og sagde... Er det rigtigt? Ja. Vil du fortælle, hvad det er? Altså, jeg tror ikke vedkommende vil... Altså, hun ikke lave en bid om det. Jeg tror heller ikke, hun vil have udtalt mig om det i en podcast. Okay. Er vi ude i noget forholdsagtigt? Ja, okay. Og så lukker vi. Men altså, og der blev bare bedt om, det vil jeg blive glad for, hvis du lod være med at lave, ikke? Er det efter, I er gået hver til sit? Ja. Okay. Og så sagde jeg, fair nok. Jeg gør det alligevel. Det er fair nok, du har det sådan. Jeg er pisselig glad, sagde jeg. Og det forgærer skide godt. Ej, så lød jeg være med at lave den, men det er fandme også ked. Og jeg tænker også, altså sådan, jeg er jo, vil jo have ret til at lave den, men så vil det måske muligvis bare koste mig et venskab. Ja. Sympatisk. Det tænkte du lige på nogle andre end dig selv der. Sympatisk, Victor, det vil jeg sige. Fint. Jamen, jeg tænker jo generelt meget på alle andre, ikke? End mig selv. Jeg vil jo bare gerne have, at andre har det godt, ikke? Ja. Og jeg kommer i første række. Ja. Og hvis jeg så skal give lidt af mig selv for det, så må jeg gøre det. Ja, men det synes jeg også er en god indstilling. Ja. Det er så fint. Det skal altså også lige sige, at jeg har ikke været i en situation endnu, hvor nogen har sagt, det skal du ikke sige. Mm-hmm. Så jeg ved reelt ikke, hvordan jeg vil reagere. Mm-hmm. Så det er også let for mig at spille smart. Ja, men du har ret til det, ikke? Men altså, det var bare, som var det op mod, hvor meget det betyder for den anden. Det er rigtigt. At virkelig ikke vil have, at folk finder ud af, at man har fuglelort i hovedet, ikke? Ja. Jeg tror også, det er fordi, at mange af de bits, som, altså, sådan som det ender med at blive, er jo altid så langt fra virkeligheden af det, der skete. Ja, fordi så har man jo ændret navnet. Ja, at det er så overdrevet. Ja. At det har slet ikke... Til sidst har det jo et dårligt hold i altså, det er meget sjældent, man oplever noget, og så bare kan gå op og sige det, sådan som det skete. Jeg tror det har jeg faktisk aldrig prøvet. Jeg har altid lagt 200% oveni. Eller at der er en eller anden form for afstikker. Så der er jo en større udlevering i at fortælle ting en til en, både hvis det er omkring sig selv, eller også noget, man oplever med en anden. Jeg synes også, at altså, man kan jo sige, at hvis det nu er virkelig, virkelig sjovt. Altså, så, jamen, det er nemlig det, ja. Men hvis man bare, altså hvis intentionen bare er at komme op på en scene for at ydmyge nogen, altså for at gøre nogen til grin, for eksempel. Det ville være tam, hvis den slet ikke virkede. Ja. Hvis det var helt det bare døde hver gang, og det var handlet om, jeg ved ikke, om jeg er en kæmpe idiot. Ja. Han er til stedet for at lukke, man lige skal kigge lidt ind på den hver eneste gang. Ja. Ja, det ville være tarveligt. Ja. Ja. Nå. Ja, men vi skal have taget... Du har noget, du vil fortælle? Ja. Altså, vi fik jo ikke lukket det sidste gang, vel? Nej, det kan jeg forstå. Eller, den er mere eller mindre lukket, men vi skulle finde ud af... Den står på klem. Hvad var årsagen til, at jeg ikke... Eller at det var for galt, det der var sket på kærligheden? Ja. Som Louise snakkede om, ikke? Ja. Og vi har så... vi snakkede så om, at vi skulle mødes, og vi har nu ringet sammen. Ja. For at finde ud af, hvad det var, der gjorde, at det var for dårligt, de omstændigheder. Og vi snakkede sammen, og hun fortalte, det er fordi, at hendes holdning er, at det, jeg laver, er
for uinteressant og nemt og uoriginalt. Ja. Og hvordan har du det med det, Victor? Jamen altså, lige da jeg fik det at vide, så blev jeg faktisk virkelig ked af det. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, altså, jeg synes selvfølgelig skal man have lov til at have de holdninger, man har. Ja. Det er jeg sikker på, at der er mange, der deler hendes holdning. Ja. Men jeg var ked af, at vi havnede i en situation, hvor at man tænkte, det er okay at sige direkte til personen. Ikke? Altså, men ja. Var der nogen, der sagde undskyld til hinanden på noget tidspunkt? Ja. Okay. Det blev der også sagt. Begge to? Hun sagde i hvert fald undskyld. Okay. Og hvad sagde du så? Og jeg sagde... Tak for det. Du har vel reelt heller ikke noget undskyld for, Victor. Det er jo, man kan sige, det er jo mig, der spiller et klip for dig. Ja. Så du er jo på alle... Du er blevet angrebet, og så er du blevet forelagt et angreb. Ja. Du er på alle måder uskyldig, vil jeg sige. Ja, altså altså der blev forlangt en undskyldning, ikke? Fra begge sider lidt, og jeg... hvad skulle du undskylde for? Jamen, vi havde forholdt os hånligt til udtalelsen fra hende, ikke? Okay. Det blev personligt. Ja, okay. Hvor at hun mente ikke, at hendes var personligt. Det hun udtalte offentligt, ikke? Okay. Ja, men... så langt, så godt. Så det var det. Ja. Så det kapitel er lukket nu. I er gået hver til sit. Ja. Det er jo lige indtil der er en ny konkurrence. Det er klart. Så er der på en anden festival. Så er der jo den tid. Ja. Vi lagde på, og jeg var dårlig humør efter. Er det rigtigt? Ja. Det er jo ikke meningen med en forsoningssamtale. Nej. Men det er jo nogle gange sådan, det er i en skilsmisse. Ja. Vi er gået hver til man mødes og skriver under på papirerne, og så siger man tak for nu, og det mener man overhovedet ikke. Kom godt hjem. Ja. Men man tænker... Og så tænker man på, at det, der er så dejligt, det er, at nu skal vi ikke være tvunget til at kommunikere med hinanden, og hvis hun ringer, så kan jeg bare lægge på. Det er altså et menneske, der er blevet skilt herovre, kan man godt høre, ikke? Der har været igennem en grim skilsmisse. Ja, men det synes jeg bare lige har lyst til at tilføje, at det er også det, der er altså ærgerligt ved, at vi ikke har skilsmisser noget mere, fordi det kan virkelig noget. Det er når du skiller dig af med et andet menneske. Ja. Nogle gange er det en større dag end bryllupsdag. Ja, skilsmissen har ikke rigtig en fest på samme måde. Det har jo så, hvis man... Der er jo et afsnit af 0 stjerner, hvor de besøger... Jeg kan ikke huske, hvad byen eller landet hedder, hvor det er alle kvinderne, de holder skilsmissefester. Er det rigtigt? Altså gift og skilt, gift og skilt. Hvad gør mændene så? Jamen, de bliver bare skilt med. Jeg ved ikke, om de er de kommer jo ikke med til festen? Nej, det er mest sådan en damefest, ikke? Okay. Men det er sådan noget med... En damefest? Ja, men det er jo sådan noget med, at de har for mål at sådan blive gift 5, 6, 7, 8 gange, så de bare kan blive skilt og holde fest igen og sådan noget. Så det findes. Det er fandme tarveligt. Synes du det? Og lusket. Ja, det synes jeg. Ja. Prøv at tænke, hvis du fandt ud af, at nogen havde giftet sig med dig, bare for at de kunne få en fest. For at få en fest. Det må også være nogle ekstremt nære mænd, de er sammen med der ikke lige gider at lege et lokale en gang imellem. Undskyld, hvad er forskellen på at blive gift med nogen bare for at få en fest, eller at tage på date med nogen bare for at få gratis mad? Man kan sige, ægteskabet er jo en anelse længere. Ja, det er nemlig også det, jeg mener. Så er det vel man også bor jo heller ikke sammen på en date og får børn. Du leger med folks følelser. Du leger med økonomi. Men det er jo ikke på den måde. Nu det er jo et ekstremt tilfælde. Jeg siger jo ikke, at det er sådan, jeg ønsker. Altså, jeg skal lige høre, er der noget, der går ind over hovedet på mig? Er det fordi Victor tager på date for at få mad, eller hvad? Det ved jeg ikke, gør du det? Det skal lige siges. Det kom til at lyde sådan lige her. Og det har jeg aldrig gjort. Det handler altid om mere. Der er så lige noget, jeg skal høre. Jeg har aldrig været på date kun for at få mad. Der har været flere ting, som jeg satte tid på. Ja. Hvor mad så var en af dem, men det er ikke det eneste. Jeg husker det som om, at du skal være med i en podcast, der handler om at date. Det har vi jo aldrig fortalt om det her. Okay, så det er den. Ja. Det kan vi lige få den historie, Victor? Ja, det er jo en længere historie. Jeg blev kontaktet af Podimo. De har udset til mig som værende en form for bachelorette på lyd. Og
Og jeg kommer så med i sådan en podcast, der der hav af kvinder, der melder sig, fortæller, at de må skrive. Der er masser, der har en... Bachelorette på lyd, det er simpelthen det, der er præmissen for... Ja. Det er sådan det, der. De siger, der er et hav. Jeg spørger, hvor mange helt præcis, så siger 6 piger. Jeg tænker, holy shit, man. De skal bruge 3 kun, ikke? Halvdelen bliver så taget fra. Og du ser ikke nogen af dem, inden du møder op? Jeg ser ingen før jeg møder op. Jeg ser dem ikke engang, mens vi optager podcasten. Jeg sidder derinde i podcasten. Der er en mur mellem os. Ja. Vi skal have taget en masse ting med, som betyder noget for os. Ja. Jeg har taget min nipnammer med. Oh my god. Den fortæller en historie om... det var den første bid, jeg fik til at fungere. Og den symbol, den blev inspireret af min fejlslagne datingforsøg. Så jeg synes, den symboliserer både stand-up og dating for mig, ikke? Og de havde taget sådan, så havde de taget et trankassæt og sådan noget med, så skulle jeg prøve at samle det. Og det er de 2 vigtigste ting i dit liv, stand-up og dating? Men jeg tænkte, det var relevant for det var ikke dig, der havde trankassættet med, vel? Nej, det var ikke mig. Hvad for et sæt? Hedder ikke trankassæt? Jo. Hvad er det? Det er det der, man har med sådan udendørs ting, så kan du lave mad udenfor og sådan noget. Nå, okay, det var der en, der havde taget med? Der var en, der havde taget det med, og så fik jeg 30 sekunder. Nå, og så skulle du samle det på 30 sekunder? Jeg skulle samle det på 30 sekunder, og jeg får ikke engang samlet nogen ting. Jeg kunne have haft en time. Men fortæl lige, hvordan det starter. Du kommer ind, og så skal du... Jeg kommer ind, bliver interviewet lidt, så kommer den første pige ind. Ja. Og så I sidder bag hvad? Bag en mur. Okay. Bind for øjnene, kommer ind. Eller det er kun mig, der er bind for øjnene. Kommer ind. Vi sidder, dater, snakker frem og tilbage. Den næste hvordan er det at date med bind for øjnene? Jamen altså, det er jo sindssygt mærkeligt, fordi at jeg føler en kæmpe del af date er at kunne se den anden. Ja. Og jeg ved ikke, hvad det gør for lytterne, at vi ikke kan se hinanden. Man kan jo ikke høre, at vi ikke kan se hinanden. Nej. Det er bare lidt mere akavet. Ja. Det kan godt være, det der... Ja. Man slipper jo for øjenkontakt og sådan noget, der kan være akavet også. Ja. Men der er vel også noget sanse stemmer og sådan noget. Var det ikke sådan noget, hvor du tænkte, det er en lækker stemme, det der? Og personlighed. Jo. Personlighed, ikke mindst. Ja, det bliver rigtig meget personlighed lige pludselig kun, ikke? Var det for meget personlighed? Nej, det var tilpas personlighed. og der kommer så den næste ind. Hvordan gik det med den første? Hun var faktisk meget sød, synes jeg. Var det hende med trankassættet? Ja. Okay. Ja, det var hende med trankassættet. Ja. Sagde du det, da hun gik? Du var faktisk meget sød. Jeg sagde, du var faktisk skide sød, sagde jeg. Nu glæder jeg mig til at se den næste også. Ja. Det siger du til hende? Ja. Den er meget god. Neutral. Du har ikke lovet for meget. Den er sådan... Du er skide sød. Ja. Du er ikke... Jeg glæder mig til den næste. Ja. Den næste bliver også spændende. Den lover ikke for meget. Nej. Den nummer 2 kommer ind, og hun er lidt mere mærkelig, synes jeg sådan. Det er sådan lidt svært at snakke med. Men hun får lige flettet ind i en sætning, at hun er, når hun en gang imellem er ude og lave noget modelarbejde, siger hun. Og jeg tænker, så vågner du. Shit, man, nu bliver det svært. For egentlig var hun helt ude. Men hvad for en model? Jamen, det er nemlig det, ikke? Ja. Fordi jeg har hørt mange kalde sig model. Det viser sig så, at hun er nøgenmodel. Okay. Som jo er i den, hvad skal man sige, hvis man sådan har modelpyramiden. Ja. Jeg bliver... Så hvor ligger nøgenmodellen så henne? Ja. Den ligger, er den over klassisk model? Den ligger helt i bunden, hvis det er som madpyramiden, ikke? Ja. Det er det, man bare skal have mest af. Det er nøgenmodeller. Ja. Og det er ikke engang eksklusivt, det er bare grådigt. Nøgenmodel, undertøjsmodel. Jo højere man kommer op, ikke? Og så taler sidst, så er det... Swimmingpool-model, musikvideo-model. Musikvideo-modeller. Hvad så med en stille og rolig håndmodel, for eksempel? Ja, de er så helt oppe i toppen. Og det er ikke som sådan? Altså, det skal man ikke have for meget af? Ja, det er en lille bitte smule, skal man så få. Så du siger faktisk, at du har indtryk af en ekstrem mærkelig personlighed. Det er det ord, du bruger? Nej, jeg vil ikke sige mærkelig personlighed. Du er ikke op at køre i samtalen? Jeg synes, samtalen gik ikke lige så godt som med den første. Og så til sidst, så smider hun trumfen. Ja, jeg er nøgenmodel. Jeg er nøgenmodel. Og det ved hun godt, det kan du ikke stå for. Fuck. Ja. Nu er jeg splittet, ikke? Og så siger du var faktisk også skidesød. Du var
Det var skidehyggeligt. Ja. Altså. Hvad sagde du til hende? Jeg siger, jamen, tusind tak for en dejlig snak. Nu glæder jeg mig til at se den sidste. Okay, du går med lidt af det samme. Ja. Det er jo også, du skal jo heller ikke, hvis de nu, du ved jo ikke, om de går ud og snakker med hinanden. Jamen, det gør de. Okay, så er det jo meget godt, at du sådan lige har sagt præcis det samme til dem alle sammen. Ja. Så kommer den sidste. Den sidste kommer ind, og der hun er psykolog. Men kun 3? Der er kun 3. Nå, okay. Ja. Jeg synes, du sagde, at de havde sagt 6. Jamen, der var 6, der havde meldt sig. Så er de valgt 3 ud. Okay, sorry. Så der er jo 3 derude, som ikke er blevet valgt til. Der simpelthen ikke har fået lov. Være noget for dig. Så det er simpelthen det er bunden af, eller toppen af madpyramiden. Det er en god halvdel. Ja. Det er en god halvdel. Der kommer så vidt du ved. Den sidste er flink nok. Det er der egentlig ikke så meget. Der hun bor i Kalundborg. Det synes jeg er lidt langt væk. Jeg siger så, det var hyggeligt. Nu skal jeg så vælge. Det er det, hun siger, hun bor i Kalundborg? Ja, hun kommer ikke ind på andet. Eller er det bare, fordi du ikke kan huske mere? Hun er psykolog, og hun kommer fra Kalundborg. Og hun er ikke nøgen i hvert fald. Så meget hun er ikke nøgenmodel, siger hun. Hun siger, jeg får lige spurgt ind, hvor meget nøgenmodeller bare der er lavet. Den siger, der er fuldstændig grøn på det område. Så jeg ender så med at gå med personlighed og vælger den første. Ja. Får du lov at se dem alle sammen til sidst så? Ja. Okay. Den første kom til at starte med, får lov til at se den første. Hun er super sød. De andre 2 kommer ind, og jeg tænker, okay, det var godt. Eller jeg tænker, de var alle sammen søde. De var alle sammen søde. Og så alle sammen søde. Men jeg tænkte... Det var godt. Nej. Sagde du det til dem også? Nej. Puh, ja. Hold kæft. Det kunne I sgu godt lige have sagt. Det var godt, jeg valgte dig. Jeg tænkte, det var et godt udvalg. Ja, det kunne have været hvem som helst, og jeg var blevet tilfreds. Fordi I ser så ud alle sammen på hver måde, sagde jeg er fint tilfreds med den, jeg har fået. Og hvad får du så? Oh my god. Vi får så en middag betalt. Noget gratis mad. Okay. Ja. Hvorhenne? Og på en japansk restaurant. Ja. 1.500 kroner får vi snart for. Og det er rigtigt, altså... til hver især eller til deling? Til deling. Okay. Og jeg er sådan... Er det all you can eat? Og jeg tror... Det bliver det. Det er en 10-retters japansk okay, det er næsten det samme. Ja. Og jeg tænker sådan... Og jeg tænker faktisk... En 10-retters til hvad? 750 kroner? 750 kroner, ja, også inklusiv drinks, ikke? I får lov at vælge menuen, eller er den sat for jer? Vi får lov til at vælge. Vi har bare 1.500 kroner sådan noget. Ja, okay. Og det er rigtigt, det du sagde. Jeg føler faktisk fra starten af... jeg tror muligvis ikke, vi bliver kærester. Altså, det... Hvornår i menuen siger du det? Det er faktisk slet ikke sagt. Nå? Det kan hun godt mærke, eller hvad? Nej. Det kan du... Hun siger det før dig? Nej, altså vi hygger bare og spiser. Og... Men sagde du ikke lige, at du sagde, at vi bliver ikke kærester? Jamen, jeg sagde det ikke til hende. Nå. Jeg tænkte det. Ja. Nå, okay. Og det er det, du mente med middagen der, ikke? Jeg husker det bare som om, at du fortæller, at du skal det her, og så nævner du bare, jeg får jo gratis mad. Ja, altså worst case scenario, så har du ikke meget at spise, Victor? Du har kæmpe biceps. Jo, for satan. Men hvor tit får man lige lov til at spise? Gå med i japanske restaurant. Har du ikke hørt om den konkurrence, Victor har været med i med den der burger? Hvad er det? For helvede, Victor, du fortæller mig ikke noget? Nej. Jeg forsøgte engang at spise Danmarks største burger. Er det rigtigt? Ja. Hvorhenne? I Hillerød. Og var det også i forbindelse med noget dating? Skovgrillen. Ja, det var til en date. Jeg sagde... du skal lige prøve det her. Spurgte, har du nogen der, hvor vi kan tage hen? Så sagde jeg, hvad med at tage hen og prøve at spise en burger på 4 kilo? Og så sagde hun, hold kæft, hvor er du bare tæskemand. Du er en rigtig mand, sagde hun så. Og så sagde du giver. Og hvis vi spiser den hele, så er det gratis faktisk. Jeg var så kun... der er flere tusind, der har prøvet at spise den her burger.
Det er aldrig Er det en tale, du holder for hende, inden I går i gang? Jamen, jeg slår på glasset inde på restaurant og siger til... Nej, helt ærligt, du er der ikke på date, vel? Nej, det er ikke en date. Det er ikke en date. Jeg har min lillebror og et filmcrew med. For at dokumentere det? Ja, for at dokumentere og lave en mini-dokumentar. Er det til et program, eller er det bare jeg selv? Sådan, Det er til jeg selv. Ja. Jeg sidder og så det ikke så hygge med det? Ja, sådan en hjemmevideo. Ja. Eller jeg havde tænkt til noget YouTube. Og der er som sagt flere tusind, der har prøvet at spise den her burger. Det er aldrig lykkedes. Nej. Rekorden er på, jeg tror, 3,7 kilo eller sådan noget. Hvad er der i den her burger, udover kød? Der er salat, tomat, agurk. Fucking klam bøf. Sindssygt klam bøf. Det ser virkelig ulækker ud. Ketchup, sennep. Hvor serverer de den hen, sagde du? Hillerød, på noget, der hedder Skovgrillen. Jeg vil bare lige sige, at al respekt til Hillerød, og hvad sagde du, Skovgrillen? Skovgrillen. Skovgrillen, men der findes jo også den sorte gryde. Kender I ikke det? Nå. Der må man også kunne få. Det er sådan en burger. Ja, okay. Altså, så er det en kæmpe... Ja, okay. Ja. Det er jo en burger, der ligner en pizza, faktisk. Ja, nærmest. I omkring. Ja, det er det. Og så bare 2 burger i højden. Ja. En pizza omkreds, 2 burger i højden. Ja. Og der er flere tusind, der har spist den. Hvis du kommer i top 10, så kommer du op og hænge. Jeg er 40 gram fra top 10. Ja. Jeg er nummer 11, og så brækker jeg mig bare ud over det hele. Fordi der var ikke plads til mere. Altså, jeg vil sige, for en restaurant, det lyder ikke som et koncept, der tiltrækker flere kunder, at folk sidder og brækker sig over maden inde på spisestedet. Nej, du brækkede dig vel ikke derinde, gjorde du det? Jo, nede i skraldespand. Når der var sat en skraldespand til rådighed, hvis man kaster... Nej, den gik jeg over til. Når du gik over til... brækkede mig. Ja, altså det er ikke Michelin... nej, men man kan jo godt... Der findes jo også sådan noget hotdog-spisningskonkurrencer, altså noget, hvor at dem, der arrangerer det, er sådan lidt... Der kan være en sandsynlighed for, at der er nogen, der kaster op, så kunne man jo godt lige få en spand. Men der går du simpelthen hen og tager hvordan reagerer folk på restauranten til, at du står og brækker dig over det hele? Jamen, altså, jeg gør det meget diskret, synes jeg selv. Og man kan ikke brække sig diskret. Det kommer an på, hvor langt hovedet er nede i skraldespanden. Nå ja, det kommer an på, om du tager hensyn til larm eller det visuelle. Jeg vil sige, jeg tror ikke, det kommer meget bag på folk. Altså, det er jo en kæmpe ting, det her, når taxaburgeren, det hedder taxaburgeren. Men sidder der ikke mennesker sådan relativt tæt på, hvor du brækker dig? Jo. Men det er jo klamt. Ja. Men det er som om, at... De er så også i gang med at prøve at spise... de var forberedt 4 liter brændt kærlighed, eller et eller andet. Ja, altså, det er ikke til at lægge sted fra mig. Nej. Så folk brækker sig, det er... det er sådan en del af oplevelsen. Det er en del af oplevelsen, tror jeg. Altså, jeg tror... Ja. Det lykkedes i hvert fald ikke, og vi får aldrig klippet det færdigt, fordi at... Glemte I at optage? Vi glemte fuldstændig at tage kameraet frem. Fik ingenting optaget overhovedet. Nej. Så vi må droppe og klippe det sammen. Og det samme det er faktisk det er 2 legendariske både podcast og et YouTube-klip, man aldrig får at se. Ja, jeg får at vide, at podcasten den bliver skrottet, fordi det er for kedeligt at høre. Nej, det er det rigtigt. Den er slet ikke derude. Nej, den er blevet skrottet, fordi... Er den også skrottet? Den er også skrottet, fordi at det er for kedeligt at høre dating over lyd. Mange podcast, jeg er med i, bliver skrottet, har jeg lagt mærke til. Men den kører. Undtagen den her. Ja. Det er derfor, jeg sagde ja til at lave min egen. Ja. Det var ligesom dengang, jeg var med i din podcast. Ja, den blev også skrottet. Ja, den blev også skrottet. Ja. Har du haft en podcast? Ja. Jeg prøvede lige hurtigt. Med Victor første gang? Victor og Eva, ja. Og så skrottede du det bare? Var det fordi, I kom til at sige noget, I ikke ville have komme ud? Nej, det var fordi, jeg synes ikke, det var sjovt nok. Nå, okay. Ja. Konceptet var, så skulle man sige, hvad er din yndlingsfarve, hvad var din livret? Det minder jo om at date. Ja, men konceptet var sådan set også eller sådan noget blind date, ja. Jeg tror simpelthen bare, at det var en nummer på en eller anden måde. Okay. Ja, det var ikke på den måde. Det var ikke på grund af jer, at det blev skrottet. Nej, men det troede vi heller. Men jeg kan da godt forstå, at du kan have det lidt stramt med det. Men jeg ved ikke, altså det er bare fordi, at jeg har jo hørt mange historier fra Victor. Ja. Som du så åbenbart ikke har hørt. Ja. Men det er også fordi, I hænger også ud, I tager i Tivoli og sådan noget. Vi hænger ret meget ud, og han passer dine børn. Passer, at synes jeg, at vi skal ud og spise sammen. Vi skal ud og spise sammen, mig og Otto. Ja, det er sådan noget. Og så tager Sofie også med. Okay. Ja. Den 14. Er det Hillerød Kro eller hvad? Korean barbecue i Nordhavn. Ja. Okay. Hvad er du ved at sige? Jamen, det er fordi, at jeg synes, vi er gode venner. Men problemet er, André, at jeg føler, at Victor og mig, vi kommer til at diskutere
ret tit. Altså bliver lidt uvenner. Og så skrev jeg til Victor i går, efter et skriftligt skænderi, kunne det ikke være fint, at har I to skændtes i går? Det har I skjult virkelig godt. Vi skændtes over besked i halvanden time. Jeg kan godt mærke, der er lidt søskende vibe. Sad vi og skændtes på sms. Undskyld, Sofie, du skal nok få lov at afslutte det. Det er bare, du skal også lige vide, at du skulle jo have været med sidste gang, hvor du så melder fra, så havde vi Victor Lander hernede, og så kommer jeg ned og siger, at Sofie kommer ikke alligevel, og regnede ikke med, der var mere i det. Der skal jeg satan mig også lige love for, at Victor han var ej, og det var typisk dig. Typisk dig, og du melder altid fra, og man kan ikke regne med dig. Og er det rigtigt? Ja, det er. Så svinede du mig bare til? Jeg havde hele tiden regnet med, at Sofie ikke ville komme. Altså for en, der havde regnet med det, der blev du meget sur. Ja, det kan det også jeg havde men det er fordi, jeg to gange har jeg haft slående i min kalender. Jeg skal på Frederiksborg Slot. Ja. Fuldstændig, altså jeg er blevet skrevet til, vil du med den dag? Ja. Af Sofie. Nej. Og begge dage. Nej, det passer ikke. Er det blevet aflyst? Nej, det er et større arrangement, vil jeg bare lige sige. Det er en form for slotty-tours, som vi vil arrangere, hvor vi er flere mennesker, der gerne vil. I virkeligheden handler det faktisk om, at jeg har sagt til dig, at jeg vil gerne på Frederiksborg Slot. Jeg har faktisk ikke på noget tidspunkt sagt, at nogen skulle med. Nej. Så siger hun er du... hensyn. Siger du, det vil jeg skide gerne, siger du. Så jeg er frisk. Ja. Og så snakker vi med nogle andre kollegaer om at lave en tur ud af det, hvor man simpelthen laver et tema, der hedder, vi tager på slotty tours. Ja. Fordi at vi var til fødselsdag hos Mikkel Wedelsby og Maria Sif, hvor vi giver dem, mig og Bjarke Charlie og Victor, vi giver dem et rejsekort til metroen, hvor man bare slår sig løs for 200 kroner. Free ride around the city ring. Slår jeg løs. Og så tilbyder vi at kombinere det med slotty tours, hvor vi simpelthen bruger noget af turen på at tage rundt i København, men så også tager op til Frederiksborg Slot, som er et mega fedt slot i øvrigt. Du er så meget på Fredensborg Slot, der har vi lidt en diskussion om, hvad er bedst. Ja. Og så finder vi så en dato, hvor alle kan, og så, jeg kan ikke huske, så er det noget med, igen med min søn. Og det er det, der er med, og det har jeg faktisk også prøvet at forklare dig flere gange, at nogle gange så kommer mit familieliv i vejen, og sådan nogle ting skal du ikke deal med. Og så nogle gange så er det meget godt lige at sætte sig i Victor sidder jo meget lige nu og kigger over på mig, som om jeg sådan skal bakke ham op på en eller anden måde. Så nogle gange så er det som om, at hendes søn betyder mere end vores menneske. Ja, okay. Ja, og det gør han også. Kan du se? Men hvad var det, du ville hen til? Det, jeg ville hen til, det var bare, så skrev jeg til Victor i går, skal vi ikke foreslå, Andrea, at vi laver en form for parterapi, hvor du ligesom jeg skal male imellem jer to. Eller altså, fordi jeg føler bare nogle gange, at vi snakker meget forbi hinanden. Hvad skændtes I om i går? Nu siger jeg lige, hvad der skete. Ja. Sofie, hun har jo en agenda, hvor hun er en form for Robin Hood. En stand-up'ens Robin Hood, hvor hun tager spots fra de rige og giver til de fattige. Okay. Og det har medført fuldstændig komplet boykot af mig fra hendes mic. Okay. Det sidste halve år. Du må ikke komme og optræde. Jeg må ikke komme på Bartov. Det har jeg overhovedet ikke sagt. Nej, hun har ikke sagt det, men det er det, der er sket. Ja. Og vi har snakket om det mange gange. Ja. Og det gik jeg så på klingen i går. Hvad siger du så? Du bruger en masse ord, som jeg ikke bruger. Du siger, at det er fordi, jeg synes, du er forkert. Du gør forkerte ting. Det er fordi, jeg siger, du må ikke. Jeg boykotter. Og det har jeg jo ikke sagt på noget tidspunkt. Jeg har bare sagt, du får rigeligt, Victor. Så derfor er det måske fint nok lige at prioritere nogle andre, der ikke får lige så meget. Ja. Det er jo ikke at sige, nej, du må ikke komme. Hvorfor skal de have særbehandling? Tænkte jeg så. Ja. Hvorfor skal du have særbehandling? Det skal jeg heller ikke. Jeg takker jo bare ja til det, der kommer, ikke? Ja. Og da jeg ikke fik mange spots, der var ikke nogen, der tænkte, det skal han da have. Jeg måtte bare blive bedre. Ja. Indtil folk ville give mig spots, ikke? Ja. Og så bliver du god, og hvad får man ud af det? Og så bliver man god. Sviner i Ekstrabladet. Og så bliver man svinet til. Når jeg er i Ekstrabladet. Ja. Og andre steder også. Der var du jo ikke kommet hen, hvis du ikke havde lært at kæmpe sådan for dine spots, kan man sige. Ja.
Hvad er din holdning til det, Andrea? Jeg synes altså lige, der er nogle detaljer, der mangler. Ja. Fordi det er meget noget med, at det er mig, der bliver misforstået, som om, at jeg ligesom synes, du er forkert. Jeg tror måske også, at det udspringer sig lidt af noget af det, som vi snakkede om sidste program, i forhold til sådan, hvad du gør, når du går på en open mic. Ja. Og hvad gør du? Det er forkert. Klapper du folk i røven, eller? Så må man ikke lægge an på... Nå, okay. på Sofie. Diverse... på Sofie, når man er i backstage. Så var det bare fordi, at jeg synes jo, Victor er rigtig sjov. Ja. Jeg synes, han er absolut en af de sjoveste. 100%. Og jeg var så glad på din vejen for, at du vandt det spot der. Og jeg bakker op 100%. Det jeg så bare lige tilføjer er, jeg har jo set dine bidder i hvert fald 1000 gange mindst. Jeg tror næsten, jeg kan dem udenad. Jeg tror, at dine bidder er nok dem, jeg har hørt flest gange af nogen som helst. Og så siger jeg bare, for mig er Victor nogle gange sjovere, når han ikke er på scenen. Ja, altså, når han ikke laver sine bidder. Jeg vil faktisk sige, jeg synes, du er meget sjov på scenen også, Victor, men du er faktisk utrolig sjov også nogle gange, og når du ikke selv er klar over det. Ja. Der er faktisk en ting, jeg gerne vil spørge dig om rigtig længe. Ja. Nu hopper vi lige over i noget andet, sorry, men det er fordi, okay. Jeg får at vide... Vi skal nok komme tilbage. Jeg får at vide på et tidspunkt, at du har sådan noget med, at du ikke kan gå ned ad trapper. Ja, og så tænker jeg, hvad fanden er det for et menneske, der ikke kan gå ned ad en trappe? Du er nødt til at løbe, og jeg tænker, det er et eller andet sygt rygte. Og så er der en dag, jeg er på Teater Vestvolden. Sygt rygte. Så er jeg på Teater Vestvolden ude i Hvidovre og optræder der, og sidder så for enden af en trappe bag ved scenen, hvor jeg skal optræde med dig, du er ikke ankommet med nu, og så får jeg et chok. Fordi at der ned ad trappen bare kommer sådan noget... Og så kigger jeg op, og så er dig, der bare er tonset ned ad trappen. Og så tænker jeg, det er rigtigt. Det er fandme det der syge rygte, jeg har hørt, det er rigtigt. Han kan ikke gå ned ad en trappe. Nej. Hvad er det for en sindssyg, autistisk ting? Det vil kraftedme være et tavlet rygte. Bare at finde på. Og begynde at sprede. Men opfindsomt, vil jeg sige. Ja. Men det er sådan, jeg løber altid op og ned ad trapper, og til stor forargelse. Fordi at du godt kan lide det, eller har du en følelse af, at du ikke... Nej. Hvad havde du travlt med? Der var en halv time til, du skulle optræde der, det var mig først. Det eneste, der sker, jeg har aldrig tænkt over det. Og jeg er aldrig blevet konfronteret med det, før jeg begyndte. Der foregår jo en form for tænkning op i hovedet. Nu ser jeg en trappe, nu skal jeg løbe. Nej, jeg går hen til en trappe, og så er min impuls bare at løbe. Ej. Det er sådan, jeg går hen, og så men har du oplevet noget med trapper, da du var lille, eller et eller andet, der gør? Jeg har ikke noget trappetraume. Jeg kan mærke, at jeg går hen til den, og så min umiddelbare impuls, det er at løbe. Ligesom hvis du falder, så har en impuls at tage hænderne op. Jamen, men hvis du går med et andet menneske, der så går, så tonser du bare ned ad trappen, og så venter dernede. Det har været sindssygt, jeg ikke havde på dates og sådan noget. Ja, det tror jeg da fanden. Hvis vi skal op og ned længere trapper, fordi så når jeg altid derhen og skal stå og vente på, at de også kommer. En sjov podcast med dig faktisk, med dating, det skulle være ved et trappesystem, hvor det tror jeg godt kunne fungere på lyd, faktisk. Ja, det vil blive og du langsomt begynder at råbe mere og mere. Ja. Og et andet menneske, der bliver utrolig bange over... Man også hører de der trin, der bliver gået meget hurtigt. Ja. Eller bare, at der ikke bliver talt overhovedet, fordi at vi er så langt med fra hinanden. Ja. Det er faktisk ikke en helt dum idé. Nej. Det kan være, at vi skal foreslå det til podcast. Det bliver den store podcast. Men altså, der er mange, der er nogen, der... Så er du på date, og så skal I ned ad en trappe, og så begynder du bare at løbe. Ja, så løber jeg. Fra din date? Jamen, så det må du ikke gøre, Victor. Folk tror jo, at du er sindssyg. Så lægger jeg lidt afstand. Okay. Hvordan reagerer på vej op folk i lejligheder og sådan noget, ikke? Så du virker som om, du er en, der vil sindssygt gerne op og knippe? Ja. Det er det, jeg er bange for, at nogle gange folk tror, ikke? Jamen, men du er ikke så bange for det, at du vælger at gå, jo? Jamen altså, men det er fordi, jeg tænker slet ikke over det. Jeg går bare... Victor, prøv at høre, der findes jo ikke... Man kan jo ikke gå med en date, man lige har mødt, på vej op til deres lejlighed, og så begynde at løbe, uden at have gjort sig nogen former for tanker om, hvordan det kan se ud. Det kan man jo ikke sige. Altså tit timer jeg det sådan lidt, sådan så at jeg sørger for, at de lige har gået lidt. De begynder at gå. Og så tager jeg løber lidt hurtigt op ad. Så du siger... Inden I går ind i omgangen, så siger du kan bare lige gå i forvejen. Nej, så står jeg bare og venter lidt, til de har gået lidt, og så spurter jeg. Jamen, vender de sig ikke om og siger, skal du ikke med?
Jamen, altså tit så går man jo for skudt. Det er jo sjældent, man går sådan skulder om skulder. Det kan man altså godt. Op af træet, så er man virkelig forelsket. Altså, jeg går sådan hånd i hånd. Jeg vil altså sige, det er mere sjældent, at man lader en gå i forvejen, og så bare hjerner hele vejen op på 5. sal. Har du set Dum og Dummer? Den med Jim Carrey. Nej, men jeg kan regne ud, der kommer en Der er en nemlig reference. en scene, hvor han løber op ad en trappe, hvor han hiver den kvinde, som man føles med, hiver ind i benet for at komme først. Okay. Fordi da jeg så Victor gøre det første gang, det var det første, jeg tænkte på. Det var, fordi han ville løbe om kap. Han har gjort det med dig også? Ja. Hvorfor har du aldrig sagt det? Men jeg sidder der og siger det nu. Ja, okay. Jamen altså, jeg var slet ikke... Jeg har da grint sindssygt meget af det. Jeg har da også kommenteret på det. Det er så mærkeligt. Har du prøvet bare for sådan altså bare lige at prøve det og gå op ad nogle trapper sammen med andre? Jeg har nogle gange været tvunget ud, at I skulle gå op ad. Og hvad kan det være for en situation? Jamen, hvis at dem foran mig er for langsomme. Okay, så du vælger ikke... Du er ikke der, hvor du skubber folk til siden? Nej. Okay. Jeg kunne aldrig finde på at lave en sådan... Nej, det kunne du ikke. Men det er måske også igen bare for at understrege, at når det er, at du ikke står på scenen, så sker der mange grinerende ting omkring dig og i dig, som får mig til at grine meget mere, end det du laver. Men Victor kan jo ikke tage en trappe med på open mic. Det behøver han heller ikke, fordi som du også skrev i går i vores diskussion, du skal jo ikke, handler jo ikke om mig. Du skal jo ikke have mig til at grine. Det var jo bare lige min holdning til det. Sofie skrev, jeg synes, du er sjovere, når du ikke laver dine bidder. og jeg blev igen ked af det. Ja, det forstår jeg godt. Folk er da meget ked af det for tiden, Victor. Og det er meget damerne, faktisk. Det bliver fordrejet, fordi jeg synes også, jeg sagde en masse andre rigtig fine ting. Ja, du sagde mange andre ting. Om at... jeg kan fandme ikke engang, så jeg har ikke engang lyst til at sige det. Men der blev skrevet flere gange, at du synes, jeg var tarvelig. Hvor jeg hele tiden sagde til dig, det er jo ikke fordi, jeg siger, at du er mindre sjov. Jeg siger bare, at jeg har set dine bidder mange gange, og derfor tænker jeg, du har øvet dem mange gange på en open mic, så derfor er der måske nogle andre, der kunne komme og få det spot, fordi du får mange spots. Og jeg siger så, at fordi bare fordi man har øvet en bid 100 gange, så kan det stadig godt blive bedre. Ja. Selvfølgelig. Det er det, og jeg føler... Det er perfektionisten i dig. Ja, altså, jeg føler, så har jeg lavet den 100 gange til, så kommer lige et eller andet. Ja. Og nogle gange så tester jeg altså et toneleje, eller sådan en intention, som man ikke nødvendigvis kan høre. En intention? Ja, altså, hvad er intentionen bag den her replik i joken, ikke? Ja. Hvornår skal jeg lægge pausen i sætningen og sådan noget? Sådan noget tester, som man måske ikke kan høre. Det kan man slet ikke høre. Det kan man ikke høre, fordi man er så... Sofie fanger det ikke i hvert fald. Tvungnem. Ja. Det må være det. Nå, men I er jo ikke de eneste, der har dilemmaer, Victor. Nu skal vi have godteposen frem. Vi har jo så nu falder hele studiet fra hinanden. Vi har jo et koncept i den her lille podcast, at folk må sende dilemmaer ind til os, og så skal vi løse det. Og vi ved i hvert fald, at vi har fået et. Jeg ved ikke, om der er kommet mere. Det er Victor, der har mailen. Okay. Vi har fået... sidste gang havde vi jo fået et dilemma. Ja. Og den her gang har vi modtaget et mere. Helt præcist et dilemma mere til. Ja. Vi er oppe på 2 dilemmaer i alt nu. Ja. Vi skal også kun bruge et, jo. Ja, vi skal kun bruge et her, så det er fint. Jeg tror, folk, der lytter til det her, snakker lige sammen, og så er der en, der siger, jeg har sendt noget, så I andre skal ikke... Dilemmaet. Yes. Kære jer, jeg har et dilemma til jer. Jeg har modtaget en mundtlig advarsel fra min leder om mit dilemma, og mit dilemma er, om jeg bør klage over den til vores chef, da jeg oplever advarelsen som latterlig. Vil du så tage resten, Sofie? Ja, selvfølgelig. Fra årsagen. Årsagen. En fredag efter arbejdstid sad vi på kontoret og drak en øl. Parentes. Faktisk kun én øl. Parentes slut. Samtalen kom ind på Rasmus Paludan, og jeg nævnte, at jeg i en analyse på studiet havde argumenteret for, at han formentlig var kommet i Folketinget i 2019, hvis han havde været imod... Han formentlig var kommet i Folketinget i 2019, hvis han havde været imod jøder eller ikke var homoseksuel. Det var en nøgtern analyse, som man kan være enig eller uenig i. Ikke et udtryk for støtte til Paludan, og jeg afsluttede ikke med at råbe, at han skulle gøres til enehersker af Danmark. Mandagen efter blev jeg indkaldt til en samtale og fik en advarsel, fordi min leder vurderede, at jeg havde udtalt mig upassende om seksualitet og religion. Baggrund. Jeg har været ansat i 6 måneder og har et okay forhold til min leder. Dog har han svært ved at opfatte ironi og sarkasme, som jeg ofte bruger i min kommunikation.
Min kollegaer bemærker indimellem grinende, at han ikke forstår min brug af sarkasme. Parentes, jeg er nok lidt en idiot, da jeg mener, det er hans problem. Parentes ud. Tidligere har jeg arbejdet i Skattestyrelsen i 2 år, uden problemer. Venlig hilsen. Okay. Okay, ja. Gud, hvor... det er da... Den var spændende. Ja. Jeg tror ikke, at jeg vil klage. Nej, altså... Han vil gerne, eller hun vil gerne have at vide, om hun skal klage til den øverste leder, fordi hendes leder... Nå, der er en leder mere? Jamen, er det sådan, jeg forstår det? Eller hvad? Ja. Nej, er det ikke en HR-afdeling, eller hvad man klager til? Prøv lige, må jeg lige se igen? Ja. Jeg har modtaget en mundtlig advarsel fra min leder, og mit dilemma er, om jeg bør klage over den til vores chef. Ja, okay. Jeg Okay, oplever advarsel som letterlig. Så der må være en floor leader, eller altså en afdelingsleder, måske? Ja. Og det han siger, han har... Det er en han? Ja, det er en han. Vi kalder ham... Han hedder det ikke, vi kalder ham André. Men jeg forstår ikke helt. Han har sagt, at Paludan vil vinde, hvis han var imod jøder. Og ikke var homoseksuel. Og ikke var Paludan er homoseksuel? Ja. Det var heller klar. Og så får han en advarsel, som så går på... At han har udtalt sig upassende om religion og seksualitet. Ja, okay. Men det har han altså, ikke. Og det vi snakker ikke. 1 øl til en fredagsbar. Der er kun blevet drukket 1 øl. Der er blevet drukket 1 øl. Så han er ikke skide fuld. Han er ikke... den kan han ikke bruge som sådan en... Jeg har talt lidt over mig, fordi det var lidt vådt. Men altså, er jeg helt væk? Hvor I ligger det nedladende om... nu skal I lade det skilt være. Jamen, jeg er bange. Hvor I ligger det om minoriteter og homoseksuelle? Jamen, han siger jo, at hvis han ikke var homoseksuel, så altså... Så tanken er... det upassende består i, at han synes, det er ærgerligt, at Paludan er homoseksuel. Og nej, det gør han da ikke. Han siger, at befolkningen synes... Ja, befolkningen synes, det er ærgerligt. Ja. Svin. Ja. Nå, og det var en nøgtern analyse. Ja, okay. Nej, men han siger ikke, at han selv synes. Nej, det er bare noget, han har... at det er noget, han har gravet ned i. Okay. Jamen altså... Jeg kan fortælle, at jeg har jo engang arbejdet i vuggestue. Det har jeg faktisk gjort i en del år. Og så, sidder jeg på et tidspunkt ude i pauselokalet, og af en eller anden grund begynder jeg at snakke om nogle Lars von Trier-film med en kollega. Og og så hun kunne virkelig godt lide Lars von Trier, ja, det kan jeg også, og så snakker vi lidt om det og sådan noget. Og så kom vi til at tale om en scene i, den der film Nymphomaniac, han har lavet, hvor at hovedpersonen siger noget i stil med, at hvis man hvis man er pædofil, men man aldrig gør noget omkring det, så skulle man fandme have en medalje. Ja. Det siger hun på et tidspunkt. Og det er faktisk en bit, som Frank Hvam har lavet på stand-up-scenen, inden at Nymphomaniac blev udgivet. Og Louis C.K. har også lavet noget i den dur. Og så sagde jeg så, det er faktisk meget sjovt, det har de her 2 komikere lavet noget om, bla bla bla, fortæller alt andet om det. Og jeg tænker ikke sådan rigtig over, at jeg sidder og snakker om det her emne i en institution, og så er det sådan færdig, så registrerer jeg pludselig, hun er egentlig blevet sådan lidt mærkelig i hovedet, faktisk. Og så siger hun så til mig sådan stille og roligt, det skal du ikke snakke om hernede igen. Og lige så fik jeg det sindssygt underligt, fordi jeg følte bare, jeg havde bare gengivet noget, nogle andre havde sagt. Og vi var jo bare i gang med at tale om film og sådan noget. Men så bagefter så tænker jeg, det skulle godt være, at man fremadrettet bare skal lade fuldstændig være med at tale om sådan nogle ting, når man er på job. Og det, jeg vil sige med det, er, om man måske er lidt over i den samme afdeling her. Folk kan ikke lide at være uvenner i dag. Nej. Og diskutere. På jobbet. Nej. Man vil helst bare have, det glider. Ja. Og så derfor, så hvis man vil beholde sit job et stykke tid, så er det bedst bare at faktisk være et andet menneske, når man møder op på sit arbejde. Du siger, at han skal lægge sig fladt ned. Han skal opfinde en ny personlighed. Ja. Og så han møder ind på manden og siger, prøv at høre, jeg aner ikke, hvem det var, der sagde det her sidste uge. Det var ikke mig. Sådan er jeg ikke. Jeg er sådan her. Det er mig efter 1 øl. Ja. Ja.
Ja, man kunne godt trække på alkoholen. Den er altid god. Ja. Man kan, jeg tror, nej, fordi det var en øl, så jeg tror mere, at det er noget med... Om folk reagerer forskelligt på alkohol. Nogle bliver sindssygt stive. Det kan være, at han har fundet ud af, at han er allergisk over for alkohol. Ja. Og det, der sker, når han får allergien ind i sin krop, så bliver han et andet menneske. Den er måske sådan... Så kunne han bare sige, at han var skizofren. Vi har jo allerede sagt, at han skal skifte personlighed. Jo, men det er fint lige at tage noget allergi med over. Siger du skizofren, og det simpelthen ikke var dig, der snakkede, og du kan ikke godt for det. Jeg synes ærligt, at han skal... Jeg er helt enig, men jeg synes altså, at han skal lægge sig fladt ned, og så bare sige, det er jeg skide ked af, at jeg sagde det. Og det stopper nu. Og så lægge låg på sig selv. Det behøver han jo ikke at gøre. Han kan bare lade være at klage. Ja, men han blev kaldt ind til en advarsel. Det har han været. Han har fået advarsel, så den ligger hos ham nu, om han skal gå videre med den. Ja. Jeg synes jo, man skal vælge sin kampe. Jeg tror ikke, han får noget ud af det her. Men mindre, han kunne godt, hvis han er der, hvor han siger, fuck det, jeg skifter job alligevel, så kunne man godt gå med et brag. Så kunne man godt lave en flyer, hvor man kalder den for opråb, eller sådan noget. Ja. Ja, skide godt. Jeg synes faktisk, han skal gå til chefen, øverste chef, og forklare sin sag. Okay, altså, du tænker, at han har en god sag? Altså, jeg føler i hvert fald, at han får mere ud af lige at få fortalt det, end det udelukkende af den andens version. Men det eneste er bare, hvis han skal arbejde videre med det menneske, der har givet ham en advarsel bagefter, så risikerer han nu, der kommer til at være så pisse dårlig stemning. Han går til den øverste chef. Hvis han vinder sagen, så går den til ham, der har givet advarslen. Han får en skideball, bliver pissesur over, at han har klaget, og så skal de så arbejde sammen derfra. Det kan man jo ikke. Så er der så dårlig stemning, man kan ikke gide slet ikke at være sammen. Men er der ikke det i forvejen? Men det kan han nok godt, hvis han lige... Han kan godt lige sådan smyge sig udenom, tror jeg. Han slutter mailen med at skrive, at han har været i Skattestyrelsen i 2 år uden problemer. Jeg synes, det lugter lidt af, at han indirekte prøver at sige, at jeg har faktisk lyst til at skifte job. Altså, han vil tilbage til Skattestyrelsen? Ja, det lyder da som om, at det er nemmere at sige noget uden konsekvenser. Ja. Der snakkede han løs som Rasmus Paludan. Ja, det lyder jo ikke... Altså, han lyder som, at det er... Altså, jeg siger ikke... Men han lyder som sådan en, når han har gang i en small talk, så er det noget med nogle nøgterne analyser, og det bevæger sig i et politisk felt og sådan nogle ting. Det kan han godt lide. Så er det måske nu, han lige skal gøre op med sig selv og sige... Er det her et job for mig, hvor jeg ikke kan få lov til at være den, jeg er, og udtrykke mig, som jeg kunne dengang i Skattestyrelsen, uden problemer i 2 år streg. Vores råd er, sig op. Tilbage til Skattestyrelsen. Ja. Lav en scene. Lav en scene. Lav en kæmpe scene. Eller skab dig og lav en scene på kontor, og tage ud med et brag. Mit råd er at lade den glide. Du vil hellere svælge i dårlig stemning? Nej, fordi der behøves ikke at være dårlig stemning. Jamen, problemet er jo, at man kan komme hen på et nyt job, og så er der også idioter der. Hvis han er glad for sit job, så er det her en relativt lille ting. Der går en fest, så har folk glemt, at han sagde det der, fordi der er en anden, der siger et eller andet åndssvagt. Og så tænker de ikke mere på det. Og så kan han have det fint på sit arbejde. Hvis han synes, at det er lort i forvejen, fair nok. Så vil jeg helt klart klage, og så vil jeg skride. Så vil jeg lige så godt få noget sjovt ud af det, inden man går. Jeg er fandme også blevet rasende, hvis jeg var ham, tror jeg. Var du det? Ja, det tror jeg faktisk. At hvis man ens ord er blevet fordrejet fuldstændig med det der. Altså, jeg synes, hvis han er glad for jobbet, så eventuelt lige fortæl chefen sådan, hvad der egentlig skete. Altså ikke sådan helt officielt, men forklar situationen, og hvis han og så ellers bare lade det ligge og prøve på at komme videre. Og hvis han ikke er glad for jobbet, så lav en kæmpe scene midt i arbejdstiden, ikke? Eller start og et andet med manér. Eller start et rygte om nogle andre, der har sagt noget virkelig upassende, som overgår det. Noget med pædofili. Noget med at sige noget med at han har forsvaret pædofil. Nej. man skal holde sig fra altså det er bare arbejdspladser og familiesammenkomster. Politik, det duer ikke. Nej. Det er det man bare skal huske. Ja. Det er noget man snakker om med sine venner. Fremadrettet snak om vejret. Hvordan har vejret været? Snak om vejret. Ja. Snak folk efter munden. Det er varmt lige for tiden. Ja. Jeg synes bare, det er et arbejde. Det er det, man skal huske. Jeg synes, det er også, at han ikke har lyst til at være der mere. Jamen, det kan godt være, at han ikke har det. Det skriver han så meget mellem linjerne. Ja. Okay, fair nok. Nå, jamen det ved jeg ikke, om du kunne bruge til en skid, men tusind tak i hvert fald for at have sendt et dilemma ind til os. Skal vi plukke nogle ting her til sidst? Har du nogle shows? Ja, for satan. Mig og Grit,
Vi har two-man-show på Kolmen den 18. september, vi har solgt. Vi skal hurtigt have udsolgt det første show, så vi kan få andet show i salg. Der er lidt over 2 til. Lige nu har vi solgt 2 billetter, var det sidste, vi fik at vide. Så vi har sindssygt travlt. Vi har været i salg i lidt over en uge. Så gå endelig ind og køb billetter og kom ind til en fantastisk show. Sejt. Hvor er det hen? På Kolmen, lige ved Bremen. Lige ved Bremen? Ja. Nå, okay. Man kan købe billetter inde i min bio. Ja. Hvad med dig, Sofie? Ja. Jeg skal lave show den 12. september i Kolding på Toppers, og den 27. september på Viften i Rødovre. Der er stadig lidt billetter tilbage. Og så er der hele ugen i efterårsferien her i Indre By, hvor jeg laver Alle Veje Fører til Mor Festival Edition på La Fontaine kl. 16:30. Yes. Køb lidt. Jeg skal faktisk lave en lille optagelse af noget nyt materiale. Det er den 6. november inde på Undergrunden. Det er også i salg, og jeg laver også showet lige et par dage op til. Og jeg kommer faktisk også på Opfestival i år i efterårsferien til